Uderson. Den er god, den der frem mod Fabricius. Det kan blive 1-0, og det gør det. Flot udnyttet. Og en blottelse i Brøndby defensiven selvfølgelig. De står og slummer der. Slebrygge, Van der Schaaf og kompagni og Sønderjyske på kampens absolut første chance. 1-0 ved Kenneth Fabricius. Daniel Vass og Kron Deli. Vass, der går til den her. Det er godt sparket. Målmanden ikke sagsløs her, men udligning på et, tåbeligt begået frispark. Bliver straffet prompte. Nathan K., der droppede i sin debutkamp mod FC København, og også gør det her, må vi sige. Har det åbenbart lidt svært mod de store hold. De her typer af spark hele tiden vil ramme bolden, så den får det her lidt anderledes svæv. Det er Jabulani bolden spiller med, men den her selvfølgelig. Ja, den skal han tage. Det er der ikke to meninger om. Så ja, Kondele, det frispark ligger godt. Og Van der Schaaf er lige ved at komme til Diallo. Og en hopper danser dernede. Der er vinket for offside i mellemtiden. Kondele kommer på skide og frispark på ny. Den er de altså gode til at få, eller rettere Sønderjyske er flinke til at lave dem. Christiansen har blandet sig i forsvarsmålen hos Sønderjyske her. Grundeli! Og det første sparket! 35 minutter er der næsten gået, og Brøndby endnu en gang scorer på et frispark. Et topmål. Og de forstår virkelig at straffe de her små sønder uden for boksen. Og fortjener nok, at Brøndby er på 2-1 nu. Ja, vi kan i hvert fald ikke lade Nathan K. for den her. Lad os bare sige det. Fremragende spark ind. Men Brøndby har haft tre muligheder. Scoret på 2 af dem. Der er hånd på det. Det er det. Og det er registreret med det samme. Lars Kristoffersen dømmer straffespark. Sætter Ringhoff er ude med lappen. Rodeli over for Nathan K., der altså var sønderen omkring Brøndbys første scoring. Og her ikke kan forhindre mål nummer 3. Michael Rodeli med sit mål nummer 2. Og Brøndby er på sikker sejrskurs nu. I en kamp, hvor de jo egentlig kontrollerer det meste. Gratis mulighed. Farnerud får her. Så er det med at afslutte med det samme. Men han i hvert fald. Ja, muligvis han. Kronedeli vil forsøge at ramme. Nej. I stedet er det von Slebrygge, som er meget, meget tæt på med et godt udført hovedstød. Så når spillet kører i den retning, som det gør lige nu, ned mod det mål her, hvor det godt kunne være blevet 4-1, men ikke bliver det, fordi han er uskarp her. Også med Diallo.